Forskere fra Aarhus og Københavns Universitet vurderer i en fælles rapport, at det kan blive nødvendigt at holde op med at dyrke halvdelen af jorden i området, hvis regeringens vandmiljøplan skal føres ud i livet. For Allan Gammelgaard, der er svineproducent i Gosmer syd for Odder, vil det betyde, at 150 hektar skal tages ud af drift. Vi vurderer det til en omkostning på omkring 2 millioner om året, hvis for at skulle gå i gang med det her. Vi vil ikke kunne servicere den gæld, vi har over for banken, hvis det her det skulle implementeres. De vil heller ikke have plads til op- og produktionen, så vi er nødt til at gå ned i produktionen, fordi det vil man ikke kunne lade sig gøre. Det vil betyde tab af arbejdspladser. Landmændene er allerede i gang med at skåne miljøet, blandt andet ved at etablere såkaldte mini-vådområder, siger Allan Gammelgaard, der synes, at man bør se tiden an. Det her det er for drastisk. Altså, man kan sige, at hvis man skal bringe ned til en almindelig familie, så svarer det jo til en familie, der har bygget hus til 3 millioner, og det pludselig får at vide, at I skal halvere jeres indkomst. I skal stadig betale samme gældsforpligtelse for banken, og jeres hus falder måske til det halve værdi. Det er dybt urealistisk. I dag begynder en arkeologisk udgravning i Ribe, som eksperter har store forventninger til. Nogle af verdens bedste arkeologer er kommet til Ribe for at være med, og helt usædvanligt ved man også, hvad det er, man vil finde. Nemlig et supermarked fra 700-tallet. Freja Toftegaard, hvad er det går ud på med den her udgravning? Hvorfor er den så enestående? Grunden til, at den her udgravning den er så særlig, det er på grund af det udstyr, som man altså for første gang faktisk i Danmark har fået lov til at bruge. Og det drejer sig om sådan en gul scanner, som simpelthen kan hjælpe arkeologerne med at scanne jordlagene, og så på den måde finde ud af, jamen, hvad er det, der har været i vikingetiden. Og ved siden af mig, der har jeg dig, Søren Sindbæk. Du leder udgravningen her, du er professor ved Aarhus Universitet. Hvad er det så, I håber på at finde? Jamen, jeg står jo her i virkeligheden, selvom vi ikke kan se det, ved kanten af en vej, som har ligget her i vikingetiden. Og lige der, hvor du står, der har der ligget et hus, hvor der måske har boet en bronzestøber eller en købmand eller noget andet godt. Og det, der skete her lige i starten af vikingetiden, det har utrolig meget at gøre med hele den historie om søfart og langfart og handel, som vi kalder vikingetiden. Den historie kender vi ikke nær nok til, og det kan den her udgang fortælle os om. Så vi håber, vi finder huse, vi håber, vi finder værksteder, hvor håndværkere har lavet smykker og fantastiske ting, som folk er kommet langvejs fra for at handle her. Og udover at det selvfølgelig er rigtig spændende, hvad er det så, vi skal bruge den her viden til? Det, der sker i Ribe her, det er jo virkelig temmelig vildt. Folk i vikingetiden, de har kunne købe ting, der kom fra Middelhavslandene, eller fra arktisk Norge, eller fra Mellemøsten. Og det ligner jo meget det, der vi kalder globalisering i dag, og som vi tror er et særkende for vores tid. Vi har brug for at lære meget mere om, hvad den type forbindelser har gjort igennem historien. Det kan vi lære lige her. Jeg ved, at du allerede har været på knæ for at finde skåle fra Norge og perler fra Mellemøsten. Udover det her med jordlagene, helt kort, hvad håber I så på at finde genstande? Jamen, Ribe er faktisk det sted i Danmark, hvor man finder flest ting fra vikingetiden. Og allerede mens vi har gravet af her, så har vi jo fundet, som du siger, perler og glas. Ting, der kommer fra mange forskellige steder i verden. Lige der ved siden af dig, der ligger der en stump af glas, der kommer nede fra Frankerriget og har ligget der i 1200 år i jorden. Dem vil vi jo gerne finde flere af. Tak skal du have. Regeringen